Social medier er en endeløs strøm af vægttabs bullshit. Undgå den her fødevare. Tag det her i kosttilskud, der giver dig diarré. Læg dig ned, spred ballerne og indtag solenergi igennem din røv. Hvis du ikke tror på mig, google noget, der hedder Perineum Sonning. Trods af alt det her, så vil vægttab altid være et spørgsmål om kaloriebalance. By the way, abonner på min kanal, gør du ikke det? Eller synes jeg, du skal skynde dig ind og lige trykke på den her røde pæne knap. Kalorierne øges, så følger vægten tråd. Jeg har et studie fra 2009, så på kaloriedata fra 1970 op til 2000 og sammenlignet med vægt. Og ja, du har gættet rigtigt. Stigning i kalorier forklarer den stigning i vægt, vi så. Den næste. Alle kurer virker, så længe, ja du har nok gættet rigtigt igen, der er et kalorieunderskud. Alle populære kurer råber omkring, det her det er bare den bedste kur. Men lige så snart vi har et studie, der kontrollerer for kalorieindtag, så viser det sig, at alle kurer skaber samme resultater, så længe... Kalorieunderskud. Jeg har i studiet analyseret 14 af de her mest populære kurer, low carb, low fat osv. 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 Resultatet viste, som vi igen nok har regnet ud, der var altså ikke nogen forskel, så længe kalorierne er matchet. Kalorierne, der afgør det i sidste ende.